Ja, god eftermiddag. Hjertelig velkommen til fysiokamp på Marstal Stadion. Vi skal læse opgøret mellem Marstal Riese og Tvede Dalsby. Jeg har Marstal Rises holdopstilling, og det er med nummer 1, Peter Sønge Vestersen. Nummer 3, Jonas Kisbu. Nummer 4, Johan Jolle. Nummer 6, Flemming Holdenår. Nummer 7, Jesper Dalhede. Nummer 8, Emil Godehøj. Nummer 9, Nikolaj Godehøj. Nummer 12, Patrick Fleischer. Nummer 13, Emil Kildegaard. Nummer 14, Søren Dalhede. Nummer 15, Mille Jensen. Nummer 16, Tobias Holm. Nummer 18, Magnus Godehøj. Og nummer 19, Chris Rasmussen. Og træner det som sædvanligt Per Juhl og Henning Hansen.